entwickeln. Weitere Runde Flashback. Die noch weird pushes sind einfach an der. Ähnlich unser Connector. Armor Bear. Throw in the flashback! Anders am Shotgun. Hunter and Echo. Ah. Nein, Pusher. Gott, wir haben Pusher Monster. Okay. Entweder ist Fenner. Ness. Nice. Leck them. Nee! Jeg stemmer lyder lidt mærkeligt for mig, så skal jeg lige reconnect? Sure. Ja, yeah, jeg vil reconnect lige. Together we can do this! Prøv at smide rummet ned igen, når jeg kommer tilbage. I'll throw in a flashbang. Get the bomb. Kan I høre mig? Ja. Okay. Der er nogen oppe på toiletten her. Kan vi høre dem? Flashbang! Nice. Der er nogen på vej op på A-site, nede for bank og den omkring. Jeg smoker bank. Købs. Smoke! Smoke! Åh, oh, shit. Throw in smoke! Vi har en AV. Bomb has been planted. Grenade! Flash bank! Smoke! Du hitter der, AV. AV bank. Jamen, han forsøger at save nu. Ja, han hopper ned på B-side. Han smukker ned på B-side. Inden vi får en stor op bagved. Hvad putter Petinius? Profuser? Nej. Der er ikke nogen, der defuser. Hvad dør jeg her? Jeg tror, du dør. Det er godt nok. Det kører det her, drenge. Det lyder sat med for mig, som om der er nogen, der fuser det bunker, jeg ved ikke, hvad der var sådan noget. Det var sådan, han bare prøvede, han ikke har kædt. Lad os se, hvis jeg skal droppe jer masser af penge. Vi er alle sammen ved at have en okay, god økonomi. Ja. Let's go, let's go! Det, der sker, når man vinder så mange runder af træk, det er fantastic. De fik pistolet rundt, når de tog efterfølgende IK runder, så har de ellers fået... Ej, min mega var muted, og jeg var siddet og plaget af min AVP. Ej, det er løgn. Ja, en, der er connected. Han kan gå ud mod B. Jeg kan ikke ramme. Det er ham der. Der rammer han ikke engang, så han døde. Det var ikke ham. Nej, der stod et andet navn. Det var ham, den øverste placerhold, der var der, som jeg skød efter. Wow! En lang. Jeg går tilbage for det. Ind ved truck, så ikke. Jeg tror, mig det der. Hvad er ham? Ja, det er ham, der ramt. Hey, det er set på ham. Han op og prøve. Okay, bare... Ja, oh, fuck. Det er bomben i connector, så tror du. Jeg tror det var okay med 2 HP, at de ikke fik det der. Det er Dukes. Bare have en anden til at droppe til Jolly, og så kører vi.
skudt med AK. Jeg kan ikke finde ud af det, fordi jeg kan godt mærke. We can do it! Hashtag believe. Ja. Ja, der er flere sådan. Høj. En på lang, han er ramt. Død. Årh, 20 HP. Fik shotgun. 2 på B. Jeg er om 27. Det betyder vel A. Shotgun, men... Ja, på A. Oh, han er med for box. Ja, jeg går langt. Det var de 2 nede på B, jeg fik. Sidste praise, og bare push ham sammen. Ja, jeg skal ikke have lov til at save af den her gang. Nej, det gør han heller ikke. Hvad er chancen? Nice. Wow. Hvad er det, du mødte? Skal fandme have en drop igen? Prøv at se min score, det er helt galt. Jeg dør hver eneste gang. Men sidste, ja, det er fint, Jolly. Vi klarer os. Vi er ved at vinde. Positive tanker. We can do it. Det er mere mit rang. We can do it, siger jeg til dig. We can do it. DMG heal kom. Det er easy. Legendary eagle easy. Global easy. Ah. Jo. Just believe. I believe in a thing called love. Just listen to the rhythm of my heart. Yes. That's so cute. Navy push along. Flækker ham der. Yes. Oh my god, han er flygter nu. Slutter. Ja. Han flygter. Ja. Han døde nu. Godt, det der, Jolly. Der er en ude fra toilettet op på A-site nu. Han går mod langt. Ja, han kommer bag. To bag fra granater, to bag fra granater. Kom op bag dem. Han er ikke okay. Han er efter mig, han. Kom der, ja. Kom så, kom så. Ja, yeah, for søren da. Derfor, jeg ikke får dem. Hold kæft. Lækker, drenge. Nogen, der har en AWP fra AK. Jeg kan godt tage den. Ja, vil du lade mig få den, hvis det er okay med de andre? Så spørger Burke, han har den. Hvem har den? Det er det med, at vi har en regular survivor på vores hold. 4 døde. Ja. Ja, de 4 runder, det er modstanden, har vundet, så det er simpelthen kai kai. Ja, det er fordi, jeg spiller bare så passivt, når jeg ikke kender banen. Det er derfor. Det er også fint. Oh, I'm rushing, jeg mener, jeg har ikke noget mod at dø. Han er ret fedt. Der er en, der går ind på toiletter for langt. En, der pusher os. Oh shit. Jeg har ikke set ham bag ved stenen der. Fuck. Ej, så får han mig i headshot. Ej, det... Hvorfor er det altid mig, der skal dø? Jeg gider ikke mere. Wow, okay, hvor er han heldig? Det var helt vildt. 5-7 lang. Okay. Okay, bam. Fantastisk, de har bare pushet fuldstændig ud på springvandet. Det var rigtig ringe, det der. Kom så, guys. De fik sådan der, alle som headshots. Ja, jeg kan godt købe. Skal på lejren drop? Nej. Hvor kan den B? Yep. Og push den. Push jeg lige vel en eller to lang. True. Og køk af monster. Det er nemmest. Men at vi har fået 8 runder på T-side overpass, det er jo også bare dejligt. Ja. En bag 2. Okay, de havde en jump scout, der stod og hoppede. Op til venstre der. Hvad? Han er stadig lavet. Nej, virkelig ikke finde nogen der. Han ramte 44, han er meget lav nu. Ja, jeg ved ikke hvad. Ah, yes. Godt, Johnny. Hvad så? Bare kør på A, kør på A, de har rotated det hele. Og på A? Ja. Kunne være en, der er meget lav. Jeg går et af vejen hjem til, så langt. Lad os så fake den. Lad Johnny lave en masse larm på A. Fire. Skal vi virkelig gemme det hårdt? De så dig. Okay. Ja, så bare sted og præge op på en. Nu skal du så gå af. Han er bank, han er bank. Der er en bank, ja. Nice, og så ind og få den plantet. Jeg synes, det kommer ned under. Han var der. Jolly, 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 hvor er det der?
Så godt. Awesome. Jeg er også heldig, den der spray der til sidst. Irrelevant. Jorge, kan du ikke smide drop til Polar? Jo tak. Jo, selv. Nå, den fik jeg. Det er sidste runde, så... Så vil jeg også gerne have et, bare for god ordens skyld. En AV. Det er det, vi har været på. Jeg har droppet det. Hvad ved du? Altså, jeg har granater. Okay, der var så en, der pushede mig ret hårdt. Han er gået tilbage. Han er ude i springvand. Han er nede. For pakken er kvæg. Push af. Vi må se. A lang er clear. Der er en der under B, eller under A hedder det, ned fra B. Okay. Han er ikke sidst. 68, han er 68. Jeg har med pushen. Jeg har overdrevet mange viewers, drenge. Jeg tror muligvis han går bare. Det er lov, det gør. 7. Bak med ind og plant. Han lader til at være bange. Spørn os. Hvad det her? Lækkert. Så godt. Jeg skulle gerne have nogle flere kills til, det vil være lidt træls. Vi klapper i vores små hænder. Du får stor femtal af mig! Dobbelt stor femtal. Du har stor femtal. Ja. Etter Cameron, hvordan kan man hate dig? Det kan man ikke. Altså, det kan man virkelig ikke. Jeg har prøvet, det kan man ikke. Jeg går Hun... Etter Cameron, hun er den type dommer i talentshow, som der ikke kan finde på at give folk mindre end 5. Så det var hun har faktisk givet 4 en enkelt gang. Du får en lille 4, du får en lille 5-tal. Det er helt sikker på I. Gjort. Åh, jeg fik 3, der er 1 på site. Dildo. Ja, han planter. Hvor er det bedst, jeg går også, jeg går så op? Der er allerede en. Jeg går ned til footy. Jeg tror muligvis han kommer short. Der er ikke nogen short. Tunnel, så. Det er bare ikke en dæk med vens. Der er ikke nogen water. Vi prøver bare at defende ham igen samtidig. Han timed out. Ah, han timed out. Okay. Det tæller. Alt sammen. Det er selvfølgelig træls. Jeg fik lige 3 headshots. Eller 2 headshots. Jeg tror lige jeg klarer mig med lopsgaming. Nu har jeg kraftet med en 4-4 på det. Ja, godt. Ja, jeg er faktisk ikke engang trippet. Jeg har også en 4-4. Helt gratis. Helt gratis. Throwing flashbang! Deploying flashbang! Throwing flashbang! Wow, okay. Godt, så 2 underpass, 1 shotgun. De har lavet sådan et mærkeligt forspejl. 3 underpass. De går bag, går bag, går bag. Flashbang! Hvorfra? Henrik. Han nægter. Ja, de er ved toiletterne nu. 3 styks. Ja, du tæller. Det der var det. Kommer de i long 3, eller her? Jeg tror de kommer der ved dig. Wow, jeg har helt glemt, at man kan stå der. What the fuck, en connector, mindst. De kører på endnu. Pack af. Nice. En mere. Nej, det var... Nej, det er ikke en display. Der var en connector sidst. Der er 2 tilbage. Der er en, der kommer ned fra. Bære. På bank, ja. 3, 2, 1. Peek! Yeah, buddy! Lækker. Var det her awesome, guys. Hockey, kan du droppe mig den? Ja, jeg vil gerne beholde den, så hvad vil du have? Jeg kan ikke glemme at tænke, I'm in love with the gogger. Så giv en M4. Thank you. Jeg synes jeg dør ret meget. Let's go. Jeg får okay mange kills, men jeg dør ret meget. Jeg har deadstreak. Der er Hoggy, der kun døde 5 gange. 5. Ja, vi har tabt 5 runder. Fire in the hole. Throwing fire. Jeg kan ikke komme. Det var da helt horribelt, det var. Er det gode til at rush? Smoke. Jeg kan fortælle jer. Okay, fint. Jeg er døde. Der er en ved springvandet. Han tager min M4. Åh.
Jeg kunne synes, der hedder. Er en ude ved kort. Er det B? Nej. Ja, der er en ude ved kort. Kort B i vand. Godt det der. Der er en til. Yes, sir. Jeg kan gerne se noget action lige nu. Bav, du magnificent lige nu. Ja. Nu skal jeg droppe. Ja, jeg vil gerne have det. Hvis der er rød. Jeg også godt det. Merci beaucoup. Kan man droppe? Go, go, go! Ah, oh, droppe, droppe. Ah, oh, sorry, sorry. Ja, jeg tænkte lige. Det er fint. Ikke fordi jeg får meget nyt af flashbang! Throwing flashbang! Pas på Nate! Wow. Der var en underpass, måske flere. De tog det i underpass nu. En til spore. Connector ting. Jeg kan rotere dig. Jeg er på... Oh my god! Hold nu op. Der er en til spore. Underpass, den går ind. Ja, selvfølgelig headshot. Ja, okay. De går B. De kører B, bumpen også B. Der er en, der gør 89. Grenade out! Nemlig, bump short. Ingen der kan defuse. Sidste har 11 HP. Helt det der bag. 11 HP. Og def. Begynd at defuse. Kom an, kom an, kom an, kom an. Jeg kom til den vej frem, ja. Nej, jeg var allerede død ham, jeg havde dræbt ham, som var blevet givet 89. Jeg har ikke lige set, han kom derfra. 7 dage, det er rough. Nogen, der vil have en AK'er. Jeg vil gerne. Jeg vil have alt, egentlig. Thank you. Jeg vil lige bosse ham heliumen. Ja. Yeah. Ja, det er det helium-dreng. Det er lige til at finde ud af. Køb sådan en AV der. Yes. Jeg går lang. Los, los, los! Deploying flashbang! Gider ikke det her mere. Jeg er ikke nogen lang. Rush. Jeg er muligvis en på vej lang. Jeg har set pakket på Quake Now. Jeg vil se putte gerne med game over. Ej, short, short, short. Wow, okay. Hvorfor er det lige, du går med dernede, Jolly? Sorry. Men det, vi er to på B, og så ved jeg, går lang. Hvorfor er det, så er du sådan... Lad os jeg længe. Sidder på pack nu. Polar, jeg er gået lang hver eneste gang. Stop det der. Jeg gider ikke købe diskussioner. Ja, sorry. Jeg vil gerne have game sluttet, ja. Jeg vil ikke engang undskylde for det, bare ned med dem. Væk. Men altså, tager du langt den her gang, så prøver jeg at holde short. Hvis du går B. Må B lang. Move it, A lang. Okay, jeg går B, jeg går B. Du kan bare holde langt, Jolly, så skal jeg nok holde B. Hele B? Nej, B. Jeg havde snakket kort. Throwing flashbang. Laying down smoke. Grenade out! Okay, wow, der er en, der kommer tunnel nu. Han er... Du så hans ben. Han kommer sikkert til højre nu. Det er dumt. Øj. Det er ikke godt, det der. Hva? Det var slet ikke godt, det der. Jeg skadede ham over i det mindste. Flashbang! Ah, han one-tapper der. Det er der, han blander. Der er to. Fra ud på korten, to ud på korten. Ej, så en til. Nice. Ej, hvor er det frustrerende. Hold da kæft, det er frustrerende, at jeg skadede en så meget. 94, seriously? Åh, oh, han er landet. Banker han fra CT. Vi ser, der er ved at sætte dig dernede. Så bare vind. Plant. Yeah. Ja. RIP. Kom igen. Hvad er det nu? Jeg prøver bare Patreon altid. Det er et awkward force det her. Prøver for dig. Ja, jeg må force. Jeg skal ikke have noget. Jeg har ikke fået et kill. Jeg har ikke fået et kill med alle sine telefoner. Jo, jeg har fået en. Det er sgu da ikke. Jeg er ikke nok fra 7. Jeg har fået et kill i alle de her CT-runder. Er det...
fantastisk. Jamen, det gør sådan noget. Flashbang! Flashbang! Så rusher han tunnel, det tror jeg altid også. Hold nu. Throwing smoke! Der er en i connector. Der er en i connector, de løber ud mod B nu. De pusher ja. B short. Fanden var han? Han slog nede, neden for dig. Ej, jeg ser Junior. Det kunne vi kunne kigge med. Så der er en, der fylder ind for os. Jeg gerne har. Han har pack og tid, så jeg kan synes, jeg godt gå af, sådan noget. Kom bare. Jeg venter på, at han venter så. Han er på vej af. Ja. Jeg ved ikke, han er gået bag. Så han har faked et fake, det er sådan set meget nærmest lavet. Ja. Nå, hvor skal vi se, hvordan er han? Gæt ved, at han er kort. Men jeg vil starte med at kigge ned. Ja, tror jeg. Ja, så er kort. Prøv bare at starte med at defuse og kigge kort. I'm defusing the bomb. Ja, han lader skade ham 93. Var det lortligt. Eco. Nå. Ja. Jeg skiger Eco med, altså bare et pistolbike, og så rusher vi altså for hunden. Okay, jeg følger bare efter. Det er godt. Vi har hunderne til det. Ja. Så vil det godt gælde helvede til, men altså. Go, go, go! Jeg også vil lave clean sweep. Rusher bare ved. Au, først. Au, jeg er 19 HP. Hvor er der en af flanker? Nice. Var der også en af flanker? Han skadet 24. Ja, det er den, vi fik han pack. Han har shotgun, så jeg gør det, jeg skal godt op. Det var en af flanker. Der var en hernede. Bumpen er her. Han har skadet 34, kom op med bumpen. Hvor er gennem der? Nej, hvordan rammer jeg ikke den? Ej, hvor er det? Det der går helt ondt på mig ikke at ramme det der. Nice. Ej, han er bagved dig, han er givet 50. Nej, sådan en ægvig der. Hvad er det? Over for ramme, der var vi rød. Ah, okay. Jeg har pludselig gennem smukken. Fuck, hey, jeg er jo. Ej, nu er du pludselig. Prøv lige nu. Nej, han er lige taget den. Oj. Okay. Det er jo det. Nå, køb igen. Det her, det kan vi nu. Vi tager dem. Ciao. Vi tager dem. Tjær dem. Tjær dem. Yeah. Jeg føler for at bare tage en auto og så bare gemme mig, så de ikke kan få ramt på mig. Jeg har holdt monster med autoen. We got this. De har været rigtig glade for det der med at køre... Bag. Men hvor er monster? Hvad er det? Det er der nede ved vandet, nede på den. Jeg prøver bare at flække den, det kommer. Hvis det kommer. Okay, han løber bare lige med shotgun på toren. Han er, hvad hedder det, nede ved vandet ud. Ja, så kom han også der. Pack er sidst spottet connector. Han er stadig i connector. Der kommer en til connector, de kører mod B. Har du monster så? Det er jo nærmere. Ja, 50 skader på en af dem. Det kommer over 2 af. Gennem short. Men bum. Er det, er det? Jeg så ikke. Bomb has been planted. Han døde ikke. Han er kommet der! Nice. Nice. En under os. Jeg
Wow, på side. Her er bag, her er bag box. Bare prøv at gå ud. Brug din flash, så godt nat. Nice try. Jamen, han er så heldig. Jeg tror, jeg holder lidt afstand. De har en, der hele tiden kan shotgun. Ja. Jeg skal ikke bare echo. Jeg har bare sætter en arm, og så prøver jeg det samme igen. Du har ramt den. Ja. Ja, det kan vi skrive. Kan jeg få en first 7 drop? Jeg har den ikke. Jeg vil også shotte ned på B. Så greb en CZ. Det er også lige så godt. Ja. Der er også underpass. Det kunne være, de går det. Da, altså de sidste mange gange er de kommet ud igennem underpass for kort af. Ja, der er en shotgun i under. Ja. Bare kom væk så, kom væk. Oh shit. Der er en birthday, en birthday. Jeg kan ikke gøre, hvis jeg gør. Jeg skal have et våben, jeg siger selv. Jeg gør sådan noget. Er der stadig en connector? Ja, han er shotgun, var det dumt? Fight that bitch. Connector. Nå, jeg går med af. Bomb has been planted. Det er plantet af. Ej, de kan våbne det altså. Det kan også være den plantet del. En. Ui! Jeg går lige foran. Wow. Nej! Det er uheldigt. Ha! Satans. Det der ikke det har været ace, det der. Det havde været ace, ja. Men jeg ramte ikke. Ja, bare køb. Ej, nu tager vi altså så sammen, guys. Det kan ikke passe det her. Ja, nu tager vi den her rundt. Afvent dem, der er med at push. Og husk at give info. Let's go, let's go! Masser af info. Og ikke rush. Smoke. Throwing smoke. Throwing flashbang. Der er en, der løb ud til B-kort. Throwing smoke. Throwing flashbang. Flashbang. Deploying flashbang. Flash. To lang. Jeg tror, jeg skal give mig lidt assistance til ham. Laying down smoke. Jeg ramte ham. Jeg brugte hjælp heroppe. Der er en, der skadede 94 connector. Bum er lang. Kør op mod A også. Jeg var B. Pusher langt ud på dig. Der er en i bank, en i bank. Amen, fuck jeg er der. Han er givet 65. Autoen har... Åh, så kom der en bag mig. Der er en, der er 5 på HP. Ikke går han der. Nej, du synes, der er 5 på HP? Åh, så sniper han et par kort et eller andet sted. Eller lang. Lang. Nej, jeg var lige der bagved dig! Er det? Sikkert? Ja. Hvor er det, du fisker det? Kan du ikke kæde? Du er ikke kæde. Tag også. Kig mig på. Terrorists win. Med det hedder et kit med T. Okay. Sådan da. Jamen, vi er nødt til at fortsætte omkring den der auto der, eller hvad? Ja, det er da... Jeg kan godt hoppe ind. Så husk at få et defuse kit med, altså det er så vigtigt. Jeg går til at sidde rundt. Ja. Let's go, let's go! Jeg giver forsøg langt. Jeg prøver... Jeg holder short. Eller... Lille deal. Deploying flashbang! Sure. Throwing flashbang! Ah, de har en orb, der går mod lang. Orb, der går mod lang. Bop dem her, bop dem her! B. Der er to i connector. De to sidste er i connector. Grenade out! Oh god. Smoke!
træk tilbage. Ah, hvad sker der? Hvad sker der 58? Det vil sige, at en autosniper nu kommer fra... Nej, han tog ikke autoen. Okay. Kommer fra... Hvad hedder det? Det går da, de kommer høje. Ja. Kommer i hvert fald over for CTA. Jeg piker ikke ham høje, hvis det er. Den sidste, han har ramt 58. Jeg har 5 HP, eller? Jeg har 6, så... Incendiary! Han kommer også derovre fra. Nice. Endelig. Hey! Er du DMG på der? Yes. Nice. Utroligt, at jeg skal rank op på et spil, hvor jeg spiller så utrolig shit. Altså. Se, jeg sagde det jo. Jeg sagde du skulle være med. Du var godt nok ikke mig der rankede op, men det gjorde du. It's worth. Jeg havde fået det regnet ud på forhånd. Ja. LA. Det der kunne sagtens have været et rank-up game for en af os. Det var det så også på Polar, men... Jeg tænker, at jeg ville være close til det. Altså, hvis jeg havde haft de der to låse, så havde jeg været ranket op. Det burde jeg meget gerne i hvert fald. Jeg kan godt nå en mere. Jeg tager også en mere. Det er simpelthen sygt, det her. Jeg er på. Jeg skal spille Rocket League bagefter, synes jeg. Jeg tænker lige, vi skal have den eneste Rocket League, før jeg går i seng på det. Jeg skifter ikke for CS i den her omgang, Polar. Fuck dig. Skal en med? Hvad med... Jamen, jeg tænker, at vi kan gøre det smidt, altså... Blobby, måske? Ups. To sekunder. Jeg er med online, men de er ikke danskere. Jeg har investeret, tror jeg. Jeg tror bare, det vi gør sådan der. Vi kigger i... Der er nogen... Så er der en anden, der joiner. Ja, er det en af døren? Der er en, der har skrevet, han gerne vil være med, så... Noget en garage på. Okay, så. Siden du spørger Pim, så smider jeg altså også kraftigt stumpe. Det er okay, Love Gaming. Kan vi ikke til Caesar Day? Caesar Day. Caesar Day er en god map. Jeg kan ikke finde ud af den. Nej, den er ikke easy. Season er mega nemlig, easy. Bare lyt til, hvad jeg siger. Så vinder vi. Hvor okay. Er I der kedelige? Kom og så kan I bare google. Ja, hvad hedder det? Call outs. En af dem gider sende IP'en til os. Ja, alle på TeamSpeak. Nej, vi mangler ham den sidste der. Derfor bad jeg mig at sende IP'en. Jeg må hellere selv gøre det. Jeg tror også, at der er så mange af dem, der joiner, de er cirka samme rank. Ja. Yeah. Så hud, jeg visker så ham der smøf. Jeg skal nok sende den til. Godt. Jeg kommer tilbage lige om 2 sekunder. Ja. Okay, så black screen live. Ja. Okay. Hvis du nu lige hopper op. Her. Kom her. Nå, okay. Ja. Right. Kom. Ej, den rykker mig ned med vilje. Og ja. Den går også sådan når der er fuck. Jeg vidste, hvor de er. Ja, du kan ikke stikke med en 2-vogn på en anden, så rører du ud. Prøv at holde balance. Det kan være 5. Hvis vi bare er de andre, mener. Kommer du teamspeak? Eller, kommer du på teamspeak, eller hvad? 4 gange sender den nu. Og det ser egentlig helt anderledes ud i forhold til Source. Det har jeg aldrig været heroppe, lige til at skrive. Hvorfor syv? Hvad så? Akram? Molad? Er du med? Jeg tror jeg så. Sukker på. Jeg må spille dig med. Wow. Jeg har set Pro spille den. Ja, der er på... Nej...
I skal lige rykke ham herned. Vi mangler blå. Putte skal rykke ham herned. Ah. We will make them regret this day. Jeg kan bare tale over det, altså. Skal vi vente med at angribe dig? Ah, nej. Vi skal bare holde os lidt slowly, I guess. Futter? Ja, næsten op at komme ned. Du sender ham bare ned, når du er død eller sådan. Er en, der holder drop down? Måske to. Okay. Er du klar til at bare rush ind på B? Jeg har lagt mig på bagen også. Det var bare sendt. Nej, jeg ser ikke nogen drop down nu. Let's go. Let's go. Jo, han er. Okay. I'm planting the bomb. Nice, man. Fuck, he's checking us. Nice. Wow, der var to der. Holy shit. Jeg ved godt her. Det er lige en dobbelt årsbarn. Ja. Tag det stille og roligt. Hold det. Der er en, der kommer ind nu. Der er en, der kommer ind. To sidste også derude. Rulle. Der er en, der hopper drop down. Der er en, der går ind på side. Nej, han kommer ikke så langt. Tid. Bare det er brugt med springvand, han kan ikke nå det, hvis det er. Det er ondt. Det er lækkert. Det er det gode ved B-side, man kan bare... Da-da-da-da-da-da-da. Ja. Altså, nøj, det er springet. Pyt. Ja. Hvor godt det der, drenge. Nice. Skal bare fyre B-side igen. Ja, det kan godt. Jeg tænker bare fuld igen. Ja, eller hvad kan jeg gøre på den? Jeg tager rotates. Så sidste runde, pistolrunde, var der ikke nogen, der rotate bagfra, så jeg tænker, det bliver det samme igen. Ja, okay. Not sure, dude. Okay, hvad? Okay, jeg headsetter det bagen bag ved springen. Nej, det er flag. Ej, jeg er det. Au! Okay. Det var smart fodbold. Der var en, der rotatede. Han der er Frix. Ja, plant. Okay, kan vi godt. Smoke den, ja, smoke den. Ah, der kommer han. Ah, kom. Ja, tak. Sidste så. Pas nu på, hold tiden. Et par granater, whatnot. Oh, nice. That's done. No good, da. Det var tænkt lidt for close, det kostede også meget. Ja. Kører i stille roligt. Rip minus. Det... Nå, er det force nu? Stod med, at I er døde. Lad os prøve at køre A. Jeg tænker også, de er force, så stille og roligt. Ja, jeg kører A, kører. Jeg har to flashbangs, så jeg smukker. Grenade out! En smukker over mig lang. I'm throwing a flashbang. Vær lige på den anden side med en pistol. Flashbang! Hvad er det der? Han er en MP7? Okay. Nej, han er C-Z. Nå, C-Z, okay. Der er ikke nogen, der vil udtale bagfra. Han hoppede ned fra den. En af sig. Der er i hvert fald lige nede for. Nice. Still godt det der, drenge. Den sidste har været nede i rampe, da han sidder længe og ventet, tror jeg. Hashtag kurs. Godt, det huset, jeg løb på dig hele vejen ned, bløb. Mens du løb, løb jeg hele vejen. Fuck det der. Kan du ikke lige droppe put that nice? Hvad skal du have? Put that nice. Jeg kan også skrive en call hele navnet for at sige klageren. Let's go. Det er fordi, han hedder de der forbandede kinesertegn. Så han havde et rigtigt navn, og så hashtag food are nice. Så kunne man godt sige et andet navn, men... Nej, bare kan du kineser. Chinese boy. Fordi det er slet ikke præcis. Au. Grenade! Jo, jeg er kun 55 op på. Jeg går an med en granat. En... Dækken. Wow! Okay. Til højre. Kineser. Ja, jeg tror, vi skal køre den af. Okay. Ah, jeg ramte ikke rigtig så godt. Han løber ud på rampen nu.
Jeg står ud til højre på rampen. Det kan lade sig kedeligt gennem Chicken House. Det er så frækt. Hvad laver du? Fuck! Sæt den. En over ved bilen. Han er... Okay. I hit Arnold. Jeg kører over på sejl. Jeg prøver... Du kan godt prøve safe'en. Hvis du er. Nej, jeg prøver. Nå, du skal frem med åben. Nej, jeg prøver at gå lidt bag hurtigt. Nå, ja, okay. Jeg ved ikke, hvor det er. En dropdown. Det er omkring i hvert fald. Ja, det må han have. Jeg skal gøre det. Nice try. Jeg skal også til at have med nogle kids. Det går ikke fantastisk. Ja. Force guys. Ja. Okay. Så tag og gå ind mod B med list, og så når vi kommer tæt nok på til at bare kan komme ud, så bælter vi bare på side. Gør det, hvis der er en, der holder dropdown, så skal jeg spørge Nate deroppe. Ja, jeg skal på dropdown, det er bare... Ja, det er bare, hvad hedder det, stå ned for trappen. Okay, allerede fra her, list. Nogle granater. Heller ikke noget med at... Ikke hoppe ned, hvis du spotter det alle. Bare vent. Hop ned, når vi er altså mørs. Wait for it. Hvis en er klar, så er det flash. På 30. Nej. Vi skal have smoke her, Birk. 25. Okay, jeg flasher en Chicken House med AV. Jeg er klar til okay. Go. Jeg flasher. Ja, nej, der er en dropdown, der holder øje med jer nu. Der er to dropdown. Fine. En til dropdown. Bare få den plantet. Ja. Sidste er midlertid der nu. Nej, ikke risikere. Så har de brugt dine flashes. Eller bare sætte an til dobbelt, ellers. Han er inde på site. Du så ham. Han er om bag ved den der store sten. Det var sgu da ikke helt rigtigt. Nice spav. Godt lov. Hvad var det på minimappen? Skal ikke springe i luften igen. Jeg så ham der på site. Du så ham. Jeg så ham på minimappen. Du er nødt at se ham og spotte ham, Jolly. Og der er han på vejen bagved en stor sten, og så løb han så rundt om. Og der vil have AV. Ja, men det var jo ikke side. Det var helt herovre ved drop der. Fuck it. Det var fint. Ja, jeg dropper en AK til hende. Jeg vil godt tage den. Så. This is easy. We kill them, and then we go home. Det kører slet ikke for mig lige nu. 005. Jeg har ikke to døde mere, så er jeg en secret agent. Men er det ikke sådan, man skal se på det? Flash. Oh, der pik. Ja, han løb væk. Venstre. Bare smid bum. Bare en lige derude, ja. Bæv! En bagfra! Ja. Så. En til bagfra. Bare push af, Der er en side. En kommer fra midt eller pit eller hvad det hedder. Ja, det tror jeg. Bag Jolly. Hvad er mig? Ja, han var der, men... Ej, du... Godt det der. Var det sidste, du kom mest bagfra? Ej, han er oppe på A-site. Han sidder oppe på A-site. Godt det der. Åh, det var mit A-site der, fuck. Ja, hellere at vinde runden, honestly. Ja, det ved jeg godt. Jeg kunne jeg blev bare ked af det. What lane? Jolly, kan du droppe? Hvad vil du have? AK bare. Så er vi tilbage ud, hvis du dropper til Corgi. Jeg kan også droppe. Jeg skal bare være her til at tage imod skud, så jeg andre kan forgives. What? For helvede. Ah, det gør ondt. Jeg kan gøre lidt af. Pleasure for at få dig på. Yes. Ah, I bare kan gennem smukken.
kaste nu på. Så er jeg også kommet lidt i gang. Se, det her det er livet. Stream, CS og energidrik. Okay. Og hvis nødvendigt, også chokolade. Bare fordi man kan ikke være ked af det, når man har chokolade. Ej, der er du helt ret i. Ej, hvor er jeg dårlig. Heller ikke. Okay, flækket. Åh, er dumt ned. Han gik tilbage. Han skal ikke have lov til at have det våben der. Gør han ikke. Oh, ja. Jeg kaster mit våben ud, og så tager jeg den. Gem det lige lidt, måske. Jeg skal gå mod B. Ja, lad os prøve at gå B. Også til begrænset, hvor meget de gider lede efter det våben. Gør I B? Ja. Nå. Fint. Okay. Så, han tog. Ej, hvor er jeg dårlig lige nu. Der er en lige ud til venstre der. Høje, men jeg. Der. De går bare om og det var et dårligt spot, det der. Forstår. Ja, det ved jeg ikke, simpelthen det var. Okay, hvor mange runder skal vi have? Nej, i forhold til hvor. Well, 6 er sådan set en rigtig god start. Hvis vi kan få 7, er vi golden. Hvis vi kan få mere, så er det bare awesome. Lad os gå efter 9. Eller 8. 8 eller 9. Ej, det går sgu da efter 13. Ja, jeg tænker sgu også 13. Efter hvor mange? 13. 13? Nå, ja, okay. Det er det, man gør. Altså, så mange som muligt, er det ikke det? Hvis vi bare siger sig et mål efter 9, så går det bare helt galt. Så gider man det heller igen. Ah. Godt det der. Push lidt mere på A-side, Jordi. Og så er det de andre, der går B. Gå B med bump. Tag bump med og gå B. Jordi. Nej, måske det var dig, der var den. Ja, hvad hedder det der? Skal. Jeg troede, du var grøn. I'm sorry. Så er der en op på lang. Nice. Jeg tænker, tag bump med det B, fordi de bliver forvirret over det. Hvad er jo push lidt længere frem? Jeg er næsten helt inde på B. Var næsten. Jeg kan ikke se nogen inde på B. Kom ind. Fuck, spil nu. Begge to af. Ind på B. Okay, kom B. Så bare træk dig bag. Activating the bomb. Hold. Flashback! Er det ikke så godt, det der? Nej, jeg holder om igen. Fuck, man. Er det ikke godt, det her? Nej. Jeg løber hurtigt. Ikke nice. Dø i hockey. Smoke igen. Jeg kommer en smoke. Kommer over fra. Hvad hedder det? Ja, derovre for sidst. Okay, du har en smoke. Jeg smoke så hurtigt, som du... Ja. Begge to. Hvor er han? Ja. Han er ved en drop igen. Er han? Ja. Hey, der er bitch. Lad os stoppe dog. Jeg tænker, han er gået dobbelt dog afsted for. Ja. Lækkert det der, drenge. Så smukt. Det var fandme nice headshot, det der. Nogen skal droppe. Jeg kunne godt bruge en AK. Ja, sig. Jeg kunne også godt bruge et eller andet. Hvad er det for en bar? Åh, tak. Det her, det er lækkert, drenge. Så lækkert. Stærs økonomi, den må da være busted nu. Skal jeg prøve fake igen? Lad mig fake B, dreng. Fuck away. Alt fint, ikke? Jo. Skal vi... Fuck it, så dør det bare. Det er da okay. Okay, en bøn. Det er ikke dødt til en bøn. Det er ikke så. Grenade! Grenade out! 1-2 drop down. Jeg har ingen idé. Nå, han løber ind i Chinghouse. Han har en AWK. Lad os bare falde tilbage. Oh, snap! Den var ikke sjov, den der. Han ramte tidligvis ikke. Ja, lad os bare falde tilbage imod af. Ja, der er noget, der er noget. Nå ja. Rent set, der var en der sidst. Han er faktisk tilbage så. Han er løbet op på side.
fuck! Wow! Til højre for jer. Ja. Nice. Det er lækkert det der hoppe. Åh, oh, fuck album. Album, sorry. Sådan du kan pakke mig op på site. Jeg er ramt før. På plant. Album, Mike. Kommer ned for, kommer ned for. Der er ikke så meget godt. Hvorfor løb pack ind derovre? Det var da en dum idé. Jeg tror ikke han vidste, han havde packen. Det er også fair nok, det var bare også kun et spørgsmål altså. Jeg vil bare lige clear side først. Skal vi ikke prøve med B-Rush eller sådan noget? Noget hurtigt noget? Jo. Køb på flash og smid dem ind. Jeg har ikke engang råd til det. Jeg er 1400. Jeg starter der. Som sagt, der er nok en nede ved hønsø, vi siger. Der skal bare storms, og det skal bare ud, det skal bare ud. Der sidder to. Wow, hvorfor er de to? Tre går han. Wow, de var mange. Ja, de er alle sammen, de var alle sammen. Hold da helt op. Der var tre drop down. Det må jeg sige, det er ikke forventet. Det kommer de ikke til at gøre igen, det der. Rush B. Nej, men jeg mener det. Jeg mener det seriøst. Ja. Der er no way, at de stacker på B, når de lige har fået stack på B og vundet på det, så stacker de ikke på B igen. Fordi så tror de ikke, vi kommer derover igen. Det tror jeg ikke på. Jeg vil bare lige snart svare. Hvis de gør det, caller jeg hack. Det er for dumt. Ej, det er sådan, bare tænker, god plan, det gør vi igen. Jeg ikke tænker over, at ingen penge havde. Ja, rush jer bare. Stik bare alt penge. Vi har allerede hørt os, det bliver rotet allerede. Pas på drop-down. En er low. En i drop-down. Jeg er kom ind og få den plantet. Jeg er helt ved. Ja, en er drop-down. En drop-down. I begge to der. Ja, jeg kunne høre, at han skød sin teammate nemlig. Så... Nå, jeg hørte bare en ding, og det så jeg ikke. Jamen, det så jeg ikke. Jeg troede bare, han dræbte eller skød på ham. Så jeg hørte det der ding i hovedet. Det er nice, det der. Ja, det er fordi, han troede. Det er fordi, det flasher ham. Så 11 runder her, vi kom. Jeg dropper. 3 kills til mig. 3 kills, really fulde. Woof. Ja, du behøver ikke så mange kills, før han går op. Nej, men alligevel, jeg er ikke tilfreds med mig selv, det er sådan lidt mere det. Det går. Lad få bomben til ham. Ah nej, det er lige meget. Det er lige meget. Så er du større chance. Det er lige meget. Jeg er pro. Jeg klarer mig. Der er ikke flere, der holder her. Og det var der ikke. Det var så ham der. Wow, Lord Nate. Jeg er 20 HP. Ej, det var ikke så godt, det der. Okay. En dør. Så fik jeg mig kill mere. Det var da dejligt. Det er kills. Giv mig dem kills. Kills. Ha. Jeg splasher så lige, jeg skal lige have en ordentlig mate. Så kig væk, jeg flasher derovre, hvor stigen er. Bare kan jeg stænde vognen. Den er. Det skal en god start. Okay. We got this. Er han bag kasseren, hvad? Ja. Nej, det er han ikke. Han er oppe ned igen. Okay, der var to dropzone. Åh, hvad gør vi? Endelig skal vi push, inden vi bliver flanket. Would do. Godt. Nice. Ej, det var ikke en så god flash, den der. Det tror jeg meget sagtens, jeg kan være Thorsen Gaming. Jeg skal klare, hvor er det godt det der, drenge. Godt
kommet for drop down. Fin flank. Åh, jeg fuck. Nice shot. Okay. Ni runde er slet ikke dårligt. I runde er det ikke om. Kom så, lad os tage den sidste også. Ja. Og ja, nogen skal drop. Jeg tænker, nu kan det være, at jeg faktisk har fået nogle kills med den. Ja, det er her. Ja, der er det. Det er lige køj for fuld ende. Jeg skal lige være irriterende. Hans flash gav mig 2 liv. Det var en, der var i gang med at rotate bagfra. Jeg kører over mod af. En liv til højre. Pik. Åh, det er godt, du var der til at redde mig. Nice. Ja, bare kør på A. Den sidste, han kommer nok. Hvad hedder det? Derfra. Den er lille altan. Han er i døren. Du så, han kastede lige en smuk på døren. Kommer fra altanen. Det var mig, der smukkede døren før. I'm planting the bomb. Okay. Hvad hedder du så rigtig, kineser? Hvorfor? Så man kan kalde dig noget andet. Et eller andet kolder. Okay, vent lige. Jeg ændrer lige mit navn. Jeg holder øje med at tænke. Holy shit. Ja. Hvad er en saver? Jeg tænkte safe på sidste runde. Det er pro. Nej, han er bare tænkt. Han er jeg har ramt ham. Der er sådan en granat i hovedet af ham. Jeg kan godt lide, hvordan kineserne bare står og kigger deroppe. Jamen altså... Og vi har skiftet sit navn, mens... Nej. Nice. 10 runder på T-side, det... Top dollar, drenge. Godkendt. Det er kick. Top kick. Jeg skifter bare til mit domain. Okay, skal vi prøve at booste dig herinde ved den her kolos. Er han til venstre? Nå, på lang. Han med A. Ja, eller han. Røg hedder. Jeg skal jo en ud på B, 2 dropzone til at starte med. Ja, jeg kan B, jeg kan B. Der er heavy movement. I hvert fald en op der. Ja, der er også nogle sider her. En dropzone. Der er ikke nogen, der pukker ud. Så bare skal... Kom flash. Det er B. Måske. Ja, det er B. Okay, der er F. Åh, de går til dig, så skal ja, der er to her, der er to her. Her bag A-bygning. Lad mig tage lang, lad mig tage de lang. De har trukket sig. De har trukket sig. Jeg er P250. Jeg er med det samme. Tag midt i stedet. Nice. Nå, okay, du har P2000. What the fuck, same shit. Den lyde der. Nice. Kommer der ikke nogen herfra? Jeg har ingen idé om, hvor han er. Ja, der er han. Nice, drenge. Nice! Godt lavet. A-team er klar. High five! Det er A-team. Fuck. Ej, jeg er stadig M4 og A4 på, og det er dumt. Fint nok. Den er også god. A4 er et dejligt våben. Ja, ja. Flere skud i. Jeg kan meget bedre lige hitteren. Flere skud til at skyde med hovedet med. Hvordan kan jeg have så mange point og ingen MVP-stjerner? Det er ikke i orden. Jeg har 4. Undskyld, jeg har taget dem alle sammen. Siger jeg, når jeg har taget en. Flash i drop. Han ramte bare godt. Okay. Der er en ude på B. Ham der er fresh. Pakker B. Godt det der, Naxxer. Sidste er derude, nemlig. Ja. Har du brug for hjælp?
Du kan bare booste en. Ja, boost. Bare fuck det, fordi jeg er klart. Sorry. Hvor der kommer en del over. Du kommer på side, og du har godt timet også. Jeg har aldrig lavet der bus før, så jeg skal lave det. Det havde jeg heller ikke, men jeg tænkte, jeg vidste, jeg troede bare, at man skulle stå oven på en anden. Ja. Jeg tror også bare, vi skulle ikke hoppe. Jeg skulle bare hoppe, og skulle du stå op. Nå ja. Tror jeg. Det lyder som en fantastisk idé, Floppy. Hvad siger han spørger, hvornår jeg skal komme, eller om jeg ikke snart skal komme til byen og spise kage med mig. Den idé kan jeg godt lide. Stemmer for. Til kagedelen, ikke? Der. Specielt kagedelen, ja. Okay, der flasher ind. Ja, det er langt. Jeg går af næste gang. Vi lige sætter med drop zone lidt. Er vi at pakke? Ah, de pusher med. Oh, de prøver fake. Ja, de kommer ind. Oh. Det er lige meget, de har pakket. Jeg går ind og protecter pakket sammen med andre. Ah. Eller også sætter jeg mig herovre, så kan jeg lige stoppe dem fra. Eller kan bare rush dem. Hvor var bum? Er den ikke? Bum, lige op i drop zone. Den er næste der, drenge. Den er sådan en hjørne. Drømme kan jeg helt i orden, Floppy. Jeg har da godt nok spillet ringen i det her spil indtil videre. Jeg tror, de har skudt af ace et par gange, så jeg kan få nogle point. Du er velkommen. Jeg tænkte, det lyder fornuftigt, gør det ikke? Jo. Og sådan lige tre ace, så er jeg oppe på topscore. Eller oppe top frag i hvert fald. Jeg tror ikke på det, men jo. Det kunne da være dejligt. Laying down smoke. Sorry. Flash. Ah, okay. Jeg står. Hvor mange? Nå, jeg ved det ikke. Jeg blev bare skudt af en scout. Flashbang. Jeg tror bare, han står og laver larm ham der. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Nå, scout. Oh, okay. Vi kan bare blive scout. Og der er ikke så meget. Grenade out. 4K. Wow, okay. 5 HP, og han løber lige ind i min nade. Det var 5 HP. Det er godt nok, det der. Hvem er han AK? Jeg snakker sådan. Ups. Hvem er det? Jeg tror ikke lige, det bliver den her omgang, jeg spiller LOL, Floppy, men måske når jeg slukker streamen, kan vi tage spil. Nu kan vi se på, hvor langt det når. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at være Legendary Eagle, bare for at kunne sige, at jeg er Legendary Eagle. Incendiary out. Deploying flashbang. Grenade out. Laying down smoke. Nice. Smoke. Yep. Godt det der, Jolly. Flash. En drop. Hvor jeg er på vej. Jolly saves the day. Throwing flashbang. Oh damn. Flashbang. Kan du boost eller? Nej, jeg tænker det er tomt. Det er en long. Der var lige en, der skød i hvert fald. Det var Jolly. Jeg stjæler min A-string. Teori. Not cool. Ja. Guns blazing alligevel. Wow, han er givet 99. Ah, kom igen. Shit. Nice. Okay, nu er det min tur til en ace. Don't touch this. Don't you dare. Jeg vil nu også gerne have nogle kills. Nej. Never, jo, for jeg har 7. Altså... Jeg er stadig ingen. 7. Du rækker op alligevel, Futter. Det håber jeg. 8 win-streak eller sådan. Ej, det er jeg dog ikke. Jeg tabte jo det ene spil imellem. Og 1. 2 games, der var. Jeg har vundet 4, tabt 1, og så vundet 2 efter det. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Fire in the hole. Helt rush, godt down. Jeg spiller helt tilbage. Okay, den her gang, der er outplayet det nu. Der er 2, der går tilbage til A. Hvorfor går du tilbage til A? Det er fake, det er fake. Okay. De kommer langt, eller... Hvad? Nå. En på B lang. Det er A, dreng. Lad os prøve at ringe på B sammen. Prøv at blive på B, det kan godt være de faker. Lige på B. De ved, jeg har cam på. De sidste 5 sekunder.
Jeg kan høre steps på B. Best 2B, 2B. Og det er B. Del B. De ved, der ikke er nogen B. Hvis de faker nu, er det kun klokken. Flashbang. Bas. Deploying flashbang. Jeg har ramt ham. Grenade. Grenade out. Nice. Sidste er plat, tror jeg. Jeg tror også. Ikke defuse. Jeg tror, han sidder derop. Defusing. Nice run. Vi har penge til at købe lige ved. Er der ingen blot? Er der en, der giver mig en MPI-1S for MPI-4? Er der en, der vil bytte, så han holder dropzone? Jeg vil gerne holde B. Kan du overleve med en MPI-4? Er der en, der kan holde dropzone i stedet for mig? Jeg har LP. Hvad vil du skulle droppe til Orgy? Nej, finesse. Nej, finesse. Jeg holder dropzone alene. Don't you. Laying down smoke. Flashbang. Ah, så rusher de mig. Og så kommer de faktisk drops. Ja, de er B, de er B. De har pack uden for dropzone nu. Nice det der. Der er ikke nogen der om Laxer, bare roligt. De har bomben. Dropzone. En drop, han er ikke oppe ned nu. Throwing flashbang. Så er Nate der er grenade. Deploying flashbang. Godt det der, drenge. Bliv ved. Hoggy? Nice. Okay, så han er stadig dropsen. Han er oppe i toppen. Ja, han er. Ja, for søren da. Drenge, hvor er det smukt. Rank up, det er gøy. Piss, jeg ranket op. Hvorfor er det piss? Again. Er det dem en smurf? Wow. DMG, baby. Damn. Ja, det blev jeg. Det blev heller ikke den her gang, jeg blev ranket op. Ej, vi skal nok få dig rank. Det er også højere rank nu. Ja, det kommer højere og højere op med deres ranks, altså. Det gør det. Vi spiller mod Legendary Eagle. Det er lækkert. Jeg tror næste game, så er det mit rank up game. Jeg håber. Jeg kan ikke nå det nu. Det er svårt. Eller hvad? Hvad er klokken? Kvart over 12. Jeg kan godt nå et, hvis det tager 45 minutter. Jeg skal i seng klokken 1. Fordi min mor vil have mig ind i en ordentlig døgnrytme. Ordentlig døgnrytme i seng klokken 1. Ja. Yeah. Det er en start i forhold til det, han har været resten af sommeren på dig. For that, men alligevel. Så jeg har været seng klokken 5 og 4 og sådan noget resten af sommeren. If you didn't know. Ved du så skynder vi os at starte. Så håber vi på, at der kan nås. Season, jeg håber på Mirage. Ja, det håber jeg da godt nok også. Og det bliver det også, fordi Season er altid så pisse langt til at vente til. Inden vi får Season. Season, så græder jeg. Så græder jeg. Fordi jeg lige jinxet den her, ikke? Det har du. Haha, det er dumt. Du jinxed den. Hvad er chancen? Det plejer at have sådan 4 minutters ventetid med Mirage'en 1. Why? Det er ikke sjovt. Det er nu hyggeligt. Wow, der stod lige, der var sådan 20 bots på CT. Er I gode til Mirage? Eller ikke Mirage, Season? Nej. Den er anden gang, jeg prøver det. Og jeg har spillet den før, jeg kan aldrig huske calls. Jeg kan huske midt, det er det eneste. Og så vent. Og vi skal slå dem op. Ja, det gør jeg egentlig også lige. Den er egentlig der nok, fordi den er så lys. Ja, jeg kan bedre lide den lyse, som de lavede, hvad er det, i forhold til den gamle. Hvad skal man søge på for jeg at finde ud af, hvad jeg har altså ikke spillet det her map før. Jeg søgte bare CSGO Season Callouts. Oh shit. Hvad er det der? Der er mange store sæder. Okay, der er sindssygt mange på. Der er rigtig, rigtig mange de almindelige maps, der er call-offs på. Jeg kan bare ikke huske, hvad den hedder. Ja, jeg skal søge. Det er billeder. Det virker fint. Jamen, det er jeg også fundet ind her. Men fuck, okay. der er alt for mange navne. Ja. Ja. Det kommer op. Jeg ikke til at vide. Midt og midt. Og der er der op. Gosset dobbelt. Jeg siger op af, jeg er op. Bare højt. Høj hvis det er højt, lower hvis det er lavt. Okay, lower behind you, hvis
det er bedre. Ja, jeg synes, det skyder. Hævn mig. Hvad er det? Jeg skal lige få den der rank off. Jinx is called. Det er med, jeg sidder og spiller Rocket League med Lops, jeg går hjemme. Han skriver sådan til mig i teamchatten, han simpelthen bare ikke kan score mål, han har ikke scoret nogen mål i vores games endnu. Han har god timing efter ham. Jeg troede, du var gået i seng, eller? Nej, jeg sidder lige og spiller Rocket League med Lops. Okay, han rappede mig to gange i hovedet. Der er ved med at tage bomben ud bag midt. Kom tilbage med bomben. Det er en op af. Sorry. Han døde. Hvad gjorde den? Jeg kan overhovedet ikke det her. Og to, tre. De er alle tre der. Ikke alle tre, tre. Hvordan der er planen? Det kan også en, der kommer op og lige om lidt. Ja, det gør. Det er oppe. Der er en bagfra. Main. Det info skulle have været der hurtigere end Axel. Fordi kan jeg komme halvvejen fra det dog. Du har bogen. Det er fint nok, det er fint nok, vi skal bare plant. Mange af dem skade her. Du ramte en del i hvert fald. Jeg skadede kun 2. Lad os køb jer en teknik og rush B. Okay. Ja. Vi kan købe SMG'er, når vi har børnene. Skal vi have samme? Ja, hvorfor ikke? Jeg tænker en MAC-10. Hvorfor? Vil du have en MAC-10 af mig? Nej, det er fint, det er fint. Men jeg kan ikke selv finde ud af den. This is what we have been working for. Der er to, der går høj, bare tre, der rusher direkte ind. Ja. Jeg går høj. Ja, jeg går med. Sorry. En høj. Han er 98 høj. Åh, det kan være godt, hvis du dropper ham med flashbang. Bare nade. Der er ingen. Fuck, ingen nade. Flash ham. Easy. Kills. Jeg ramte ham ikke. Der kom han. Godt. Han er ned. Der er en, der kommer bagfra igen. Vent, guys. Mere der og hugge. Jeg så ham. En bagfra. Han kommer ikke outside. Til venstre. Nice, godt det der. Godt det der. En til sidste også bagfra. Okay. Han skal have 60. Han skal have 60. Godt det der. Åh, fuck, jeg er lager. Fuck, et vildt for os. Nej. Okay, wait. Jeg ved ikke. Nå. Jeg troede, du var en M4 nu. Nu er han scout. Ja, tager den. Og køb igen. Det er ikke nemt at komme ind på. Den er også forholdsvis let at komme ind på, hvis de ikke kan holde det. Det kunne de ikke der. Jeg piger mødt. Jeg kommer på vens. Jeg ved ikke nu. Bare sandsynligt. Du skulle ikke smadre den der. Den giver os mulighed for at høre, hvis de kommer bagfra. Nice. Der er en, der ramte en scout. Op og væk her. Jeg går tilbage og holder den, der kom bagfra. Nej, men nej for bagfra, nej for bagfra. Wow. That knife, du. Det vil gerne komme bagfra. Jeg tror, det var en M9 mark. Jeg holder dem, der kom bagfra, hvis der kommer nogen. Han pusher ind nu med en AK. Wow. Oh my. Wow. Tror han defuse. Nice. Oh my. Bitches! Så er jeg i gang! Det der sidste skyld, man. The headshot, man. Det er vildt. Så er foodie carry på sin rette plads. Det er sådan, det skal være. Du kan godt lide dig om opgør det? Jo, for søren da. Ah, mit game crasher, hvad er det, så kan jeg have internetrist i Kaldusen.
this foot's on fire. Gotcha. De har en ting der midt. Hvad hedder den? Med deagle. Steam Crasher lige om lidt, 100 p. Han har trukket sig fra midten. Han er tilbage. Han har lagt sig. Læg dig. Kæl din pløs. En lover at se det. Fuck, han dinger mig to gange. Det var lige 20. Der er en ude fra midten. En ude fra midten helt bagfra. Han kører op igennem midten for at tage min AK. Han har den. Godt det der, det var det. Det ses det. Han kommer op af. Han er høj sidste. Sov godt, Polar. Godnat. Det her, det er awesome, guys. Bliv ved. We got this. Er det... Jeg kender ikke lige det her map. Er det T eller CT, eller hvordan er det? 50-50-ish. Lidt mere til T end CT. Sådan 8-7. Okay. Hvad der? Så jeg går med... Jeg går med på... En midt. Har jeg pushet. Jeg er flashet. Prøv at se om vi kommer til at pushe området af, guys. Han på 33 op høj. Åh, men hvad fanden. Han har ikke set bomben, dog jeg droppede den lige før. En sted midt. Jeg tror bare du skal save. Ikke prøve at vente på noget tidspunkt, fordi jeg så ved ikke hvor det var. Jeg skal lige hurtigt pis. Det er okay, try. Guys, SMG eller AK eller hvad I har lyst til, og så rusher vi B igen, bare fordi B. Nej, han er absolut. Han er absolut. Er der ikke et eller andet godt sted, hvor vi kan få et nemt track på, når de rotater eller sådan noget? Jeg kender det. Ja. Det kommer på, hvilken vej de rotater jo. Det er jo ikke det, der er. Det er en rimelig stor bane. Det er en rimelig stor bane. Der er mange veje, man kan rotate. Ja. Der er også mange veje, vi kan komme ind på. Det er jo det. Der er en, der er hoppet ned. Han er under der, under det der høj. Push ham ind. Guys, der er en, der skal tage ham. Han er lige til venstre. Lige til venstre. Ej, det mener vi ikke. Han er stadigvæk der. Var det bare sådan en clan, der bare kun spiller en, hvad hedder det, season? Jeg tvivler. Hvordan gjorde det? Det var lige 4K. Og Ace. Amen. Der spiller jeg så også godt ham der. Yep. Og lige Cactus siger thanks. Det er sådan lidt ja. Nå, pistoler og armor. Og så prøv alle sammen at komme med mig. Men vi lister, hvis det er dårligt. List, list. Jo, de kan. Hvis de pusher midt, kan de godt høres. Det er derfor, vi lister herfra. Du skulle føre ind. Der er to, der kravlede op der. Nå, åbenbart en, der vidste, at jeg ville komme der. I skal ikke, I skulle ikke med ned. For I op igen, op igen, og så skal I ud af døren, der på den anden side. Og så pusher vi af, så er det lige om døbning. I går også skært vej, drenge. I skal ud igennem døren. I skal ud igennem døren, der er en dør ude på den anden side.
Er I med? Ja, vi er med. Så pusher vi. Ja, bare gå ind. Åh, oh, shit. Det var en dårlig flashbang, det der. Kom nu, kom nu, kom nu. Der er en op høj, en lav. Altså ringe det der. Jeg ved godt, I ikke kender banen og så videre, men... ja. Derudover så var det ret træls, at du skulle gå den anden vej i hylde. Forser vi? Vi forser. Prøv at tage B-side igen, men det er ved med at rush ind den her gang. Når vi kommer lige cirka hertil, så begynder vi vildest. Jeg er push outside. Han under. Der kom. Godt det der, drenge. Ja, jeg får bombeflammer. Så skal der smukkes. Jeg vil have Ace. Nej. Nice. Der følte en, der called wallhack på mig. Hvad? Var det, det var fordi, jeg tjekkede der bagved, du ved, hvor han sad. Nå. Jeg kender mappen, det er derfor. Hej, folkens. Hey, Floppy. Ja, hvad er planen? En meter ned, ned her. Nej, ja. Har lagt sådan. Guys. Ingen høj. Den er der er en, der er pushet midt igen. Muligvis. Der er ingen høj på A. Hov. Der er en, der er low A. Ej, jeg skal bare køre A. Ja, jeg skal bare køre A. Der er en, der er på vej høj. Oh, fuck. Activating the bomb. Ej, så han døde, han høj. Det er godt, det her. Sidste er unknown. Han er bagfra. Det skal han ikke have lov til at overleve. Godt det her, drenge! Hype, siger jeg til jer. Hype! Yes. Stille og roligt B igen, ligesom før. Well played, guys. Han har lagt sig, så er det bare ind med push, push, push. Jeg har ikke HP. Her sidste står over i venstre side. Godt det der. Holy shit. Jo tak, Sida. Det der, Nexa. Jo, den sidste, den sidste løb, ja. Vent, hvad? Han sidder i midt.
Hans, jeg kan se hans barrel. Godt det der. Godt det her. In before wallhack. Nå, nu kommer det. Du skulle ikke have sagt noget, Jordi. Hvis du ikke havde sagt noget, så var det blevet en kort wallhack. Du var født, at du sad i din mikrofon muted. Jeg skal bare se, at vi kan få dem til at tils. Har min mic været muted hele tiden? Yep. Altså, hvor lang tid cirka? Nå, men siden vi gik i gang nærmest. Der er 4 runder eller sådan noget. Mener du det? Ja. Fuck, William. Jeg tror også, dit liv elsker dig. De er næsten ved på eco nu. Jeg tænker, de er nok rigtig penge til at købe. Fuck, hvis man fucking blev. Jeg har siddet talt løs. Jeg hørte en eller anden. For langt. Godt. Det er mere. Nice. Sådan, så bare kører jeg ind. Next are hacking too much. Det gør jeg. Ja. Prøv at gå væk. Det er skønt, hvad der er på hang. Der er en, der på vej høj. Der er en, der kommer høj. Godt. Sidste unknown. Han er ude på midten. Han er død. 4-2-8, det er det, jeg mener. Sådan var det også i Cobblestone starten, faktisk. Lol. Jeg klarer mig betydeligt bedre, end jeg gjorde på Cobblestone. Jeg fatter ikke, hvordan jeg har 13 kills. Jeg har aldrig spillet det her map før. Jeg har 4 kills. Det er ikke mappet, det er bare mig, der spiller dårligt. Det er We will make them regret this day. Del op i den der rank, så de hedder det. Jeg tænker, det er ikke, altså du er ikke videre meget smurf mere. Nej, jeg synes ikke. Holy shit, der var en i midt. Ja, ham der spiller midt næsten rundt. Har vi mistet pack? Husk at få bomben med, når der er. Jeg var kommet ind til. Han var lige der, jeg så ham. Der er en der. Godt det der, Jolly. Så muligvis der var en. A-side er mere eller mindre clear, guys. Der er en. Wow, okay. Wow. Der, lige der. Main. Ej, det er løgn, det der. Her skal jeg sige. Tag pumpen med, du den sidste. Ja, de ved, det er dig, der har den. Han gemmer sig inde i hjørnet. Der er en inde til højre. Du bare kan ud, hvis den er kommet ud til højre. Nice. Ah, ærgerligt. Den sidste var åbenbart høj. Det er ikke smakket det. Vi har masser af penge, så op igen. Yes. Nej, tak. Okay, lav en wall of smokes på A, og så kører direkte over til B. Eller ikke til B, til A-site. Det er på midt, mener jeg. Wall of smokes på midt. Kører direkte over til A-site under den vej. Åh jo, bare wall of smokes hedder på midten. Det kan I godt finde ud af. Så kan han stå dernede og spamme igen, og så bare ind. Oh, godt det der, godt det der. Nice. Bare ind og flanker. Ja, yeah, pæt. Nice. På en af smiden LP, hvor den ikke går. Eller noget. Det er fint det der. Ja, der var ikke op, så. Nå, men det er mere fordi vi har ikke brugt 2 MP'er. Åh jo, det er fint nok. Godt, du havde det her gutte, meget langt. Altså, hvis du mener ham helt om knækken her, så hedder han Jolly Bus. Spurgte han om, hvem der var noob? Nej, spurgte hvem drengen jeg snakker med hedder. Det må næsten være dig. Det må det være. Eller mig. Nej. Du er også Helium, bare ikke nær så meget Helium. Okay. Jeg er mere Helium. Ikke at det er en konkurrence, men Ja, okay. Nå, okay, fuck, jeg kvitter. Der er en, der skrev 62 på B-site, har op nu. Ind i midt. Sidste år på B-site, han kører op igennem der spawn, bare plant. Jeg gør lige den der smoke, jeg kan sådan rykke igennem en eller anden. Som sagt, han kører igennem spawn. Sådan er den
taber noget. Hvor han taber den AV, det hedder. Jeg bliver sur, hvis jeg taber. Jeg bliver sådan der virkelig sur. Altså. Jeg ved ikke, mener du Rotten eller spiller? Jeg er bitter på en kamp. Ja. Er vi i gang, Ring? Nej, Jolly, du bliver kæmpe for Jolly, Jelly King. Ah, har jeg også en MVP. Jeg skal ikke finde ham. Åh ja, der var stadig en i live. Hvad sagde du, Grapple? Eller Flops, hedder den? Jeg siger, du bliver kæmpe for Jelly King. Jelly King? Ja, der er nogen, der mangler noget. Vi har masser af penge i det sidste runde. Det her er fantastisk, guys. Hvis vi kan få den 10. runde her også, så... awesome. Bare awesome. Jinxed. Det er da ikke jinxed. Alt er jinx. Jinx, lalalalala. Grenade out! Okay. Nu er gildt så lidt. Jeg må ikke komme op. Jeg er 2 over på B-side. Den ene pushede mig. Ja, hvis det er begge to, så kan vi bare køre her. Så går det. Oh shit. Det var nok i sidste runde. Jeg kan høre, der kommer ind her. Se, se. Oh. You take my kills while you do this. It's nice. I hate you. Oh. That's close. Nice det der. Jeg sagde, det var ikke det jinxed. Jeg har aldrig haft det så dårligt game. Kreis, jeg går midt. Skal jeg 2 A, 2 B, 1 midt. Prøv at stack granat midt. Bare køb 2 og så smid den. Sure. Køb også en, så fint. Så jeg sagde mig en 5-7. Fordi 5-7, så kan man ramme det hele. Ja. Og så hype. Hej. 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 Jeg går nu wish to have never born. Er det 3B egentlig? Ja, det virker. Det er en med 2 i 2A. De kommer stadig. To med. Ingen held. Nå, er det B. Bare rotate den direkte vej. Jeg er gået under. Du er gået helt om bagved det. Du kommer så langsomt derom. Det er okay. Ja. Naxxer, han skyder bare dem alle sammen. Nej, det er kun for 2 den her gang. Bare en under heaven. Ja. Sidste yes. Han er. Vi står i venstre side på dig. Nice. Det her, det er awesome. Keep it up, guys. Også fra, at det ligger nederst. Det er ret sjovt med mig og dig, Fudde. Sidste game lå jeg øverst, der lå du næsten nederst. Sidste game før det lå... du øver, så løber jeg ned og yeah. Så det jeg siger, det er, at jeg skal ikke spille med dig, når du har et godt spil, fordi jeg kan ikke selv finde ud af det. Nogenlunde. Deploying flashbang. To med igen, drøm. Jeg kan mærke, at det kommer underpass, bare hvor jeg gjorde det. De går B igen. Ikke mange steps B. Nice. Men Nax og du ace dem. NP. Jo, ace dem. Okay. Hvorfor har de ikke plantet endnu? 3K. Det er fordi de kørte den anden vej rundt. Han er på site. Jeg kan ikke se hvor han kører hen. Hvorfor? Nice. Fedt man, jeg blev godt tænkt. Det er fedt man. Spag. Hvor de køber. Hej hej Sina. Du er hyggeligt at kigge forbi. Let's have a light. Så prøver vi lige en gang til med dine nades der, se om det ikke kan hjælpe. Throwing a grenade. Jo. Ja, ja. Der var en. Throwing fire. Okay. En til, han har taget deeper. Få B igen. Det mener jeg faktisk ikke. Ej, det tror jeg ikke. Midt sad. Endet B. Der er en til, der har taget deeper, den anden prøver. Hvem er her? I got the bomb, guys. I got the bomb. Flashbang. Skal vi ikke skrive. Give me kill. Okay, no man. Han kommer... Han tager bumpen lige lidt. Han går op i... Ja, han er oppe, og han er gået ned. Det hedder zigzag. Det her, det hedder zigzag. Fordi det zigzagger.
kreativt navn. Gaming, kan du lige mit nye navn? Jelly Bean King. Han har faktisk lyttet til dig. Ja, ja. Go, go, go! Går fanden væk, det her. Throwing fire! Throwing smoke! Yeah. Grenade out! Laying down smoke! Samme helium på dig. Grenade! 2B! Yeah. Vi er døde. 2B down. Dem outside var i hvert fald. Jeg tror, der er flere der. Wow. Med 3 med B. Ja, alle er B nu. Deploying flashbang. Hey. Du gemmer i nogle kills, ellers bliver jeg rigtig sur. Der er et til. Værsgo, det er dit. Ja, gå væk. Yes. Au. Du har fortjent den. Jeg var virkelig, det var ondt det der. Jeg prøvede på det. Why you do this? 2 mere. Eller, easy mere måske. Easy, we got this. Jeg skal over Berg. Hvordan har jeg 25 kills på det første gang? Hvad er det her map? Hvad er jeg ikke? Come on, come on, jump, jump. Fordi Season er et rigtig dejligt map. Det er bare sådan det er. Jamen, det er fint, det er fint. De kan ikke finde ud af at gøre noget ved det lige, de har ikke gået af endnu. De er gået af en gang. Oh, der var en der. Det går B igen, så overrasker det mig virkelig. Deploying flashbang. Så overrasker det mig. Ah, han har skadet 94. Det er pack. Pack er ude med. Ja, og nu tager I alle kills, og jeg... Okay. Wow, jeg har skadet den ene 71, og den anden 94. Det er sådan lidt. Hjælp. Tag nu. Red mig. Jeg giver op. Bare hold pack. Nej, jeg var 14. Fuck det her. Det er lækkert, det her, drenge. You didn't end that. Nej, no. Nogen. No. Why you do this? Why you... Fuck. Ja, har ikke... Oh, nice. Go away. Go away. Kom lige. Og så lige den sidste buffet. Det lyder ikke som en god idé? Jo. Hvad for noget? Bare lige den sidste rundt her. Ja. NP. Standard. Move! Jo. Jeg har faktisk ikke fået en runde siden. Hvis jeg ved. Ja, vi synes også lige at mærke, at vi var egentlig overrasket mig en runde på TV. Ja. Smoke. Fordi folk ikke kan finde ud af at counte. Throwing flashbang. Jeg er back. Jeg skal der er en masse movement back. Ned mod A. Ingen B, ingen B. Du kan høre dem. Den ene gang, hvor jeg er på. Fuck, jeg pusher fuck, jeg fuck, fuck, fuck. En T-spawn. Wow, der burn. Jeg troede, bliv sittende på A. De er stadigvæk derinde. Vi har pack. Oh. Ja, kommer. Nu har jeg jo ikke dræbt noget i tusind af dage. Laying down smoke. Laying down smoke. Hvad er chancen? Kom nu. Der er en, der skadet 98 ud på midten. Pack ligger lige derude. Høv, bag. Ja. 95 i underpass, eller hvad? Åh, det var ikke så godt. Hacken ligger lige derude til højre. Sinden stadig ligger der. Altså ud, Bøk, og så til højre. Ja. Det kan være, de har taget den. Der gik et stykke tid. Nej, den var der. Det er godt. Han er på A. Han er 5 HP. Ja. 5 HP. Lad os forsøge back end. Ja! GG, drenge. Ej, jeg kommer ind. Seriøst? Seriøst? Du er på det. Nej! What? Ja, nu er jeg rang 27. What? Nå, jeg har fået vinger. Fint. What? Ej, slap af. Kom nu. Jeg kan ikke rank op i LA. Det var fucking dum. Ja, jeg kommer op. Godt, så. Nu er jeg ikke ranket op endnu. Jeg har vundet 2 før, vi har spillet. Men nu har jeg vundet 5 træk. Hvor mange har du vundet for det? Hvad hedder den? Jeg kan vinde 5 i træk, og så ikke rank op. Det her, det skal jeg så lige tjekke, men jeg har en okay streak på det sidste her. Jeg tjekker lige. Hvad fanden? Altså... Jeg var nede. Lad os se, før at vi gik i gang i dag, ikke, og der havde jeg en win streak på 4. Ikke? Så tabte jeg 1. Og så har jeg vundet 6 nu, og jeg er stadigvæk ikke ranked op. Altså jeg har 3 win streaks, så har jeg 1 loss, så har jeg 1 win, så har jeg 1 loss, og så har jeg 5 win streak under det. En win streak på 6, og jeg er ikke ranked op.
Ja, jeg har, samme, du ved, 4, 1 loss, 6, ikke ranket op. Ja, selvom jeg har tabt. Vi har vundet, det er 4, vi har spillet. Vi lige spille 10 minutes Rocket League, for det skal jeg gå. Jeg overvejer altså virkelig at blive ved, fordi... Ellie, altså... Jeg er også 106, jeg er ikke ranket op endnu. Putte, du skal passe på, fordi nu er jeg her. Jeg er her ikke. Det er carry guard, ikke? Jolly guard. Carry jolly. Du er med os i det der game. Wait, what? Det her, det er en weird history. Jeg har vundet 6 games i træk, uden at ranke op, selvom jeg spillede med højere rank. Den, var det ikke Cobblestone, vi spillede sidst? Jo, før. Jo. Der var et... Der var min match history, jeg bugged. Den er helt smadret. Nej. Jo, den er. Ja, den der Inferno, den skal ikke være der. What the fuck? Den her match history er helt fucked lige nu. Wow, jeg kunne spille 6 games, siden jeg rankede op sidst. Og 2 er okay, jeg genstartede lige mit spil. Den match history der, den passede ikke. Overhovedet. Du har ikke spillet Inferno. What the fuck? Ikke længe, nej, altså. Det er Overpass, der skal være der, hvor Inferno er. Nej. Hvordan kan jeg være top, for jeg kan spille sådan? Omvendt. Cobblestone skal være nummer 2. What? Og, nej, what the fuck? Vi har ikke spillet med... Okay. Jamen, det var bedre. Sådan der. Så passer den. Den var lige lidt fucked. Den har slet ikke taget mine matches med for i dag, så jeg har haft en win streak på 4, så jeg tabte en, og så en ny win streak på 4. Det var sådan, det var. Jeg har vundet 6 i træk uden at ranke op. Jeg vandt kun 4. Jeg rankede op. Det var fint. Så, det er da okay, det her. Eller Fute, du kan godt se, hvad jeg mener, ikke også? Når du ligger nederst, ligger jeg øverst. Og nu er vores game så ikke så meget på den der, kun de sidste 3. Ja, jeg kan godt se, hvad du mener. Men alligevel, altså jeg er da sådan set okay godt tilfreds med det her. Det er da bare lidt træt, at jeg ikke har ranket op. Rank op i morgen. Easy. Ja, jeg tænker også, det må være det for streamen i den her omgang. Ja, der spiller vi godt. Kan måske lige slutte af med en giveaway, hvis I ønsker. Og lidt Rocket League. Ja. Det passer. Så. Og det kan være, at jeg til at starte med skal reset den her. Fint. Så raffler I bare away. Kan vi gå ind i game igen for at finde skin. Jeg har det varmt. Jeg har det rigtig varmt. Jeg synes, det er varmt her. Skal vi raffle? I skal raffle. Go. Og det må næsten være... Altså, jeg ved godt, den ikke er så meget værd og sådan noget, men det bliver en swag heaven. It's very much something. Give away Asimov. Det går nok ikke særlig mange, der har lyst til at waffle. De har først lige fået den, de har først lige hørt det på din stream nu. Jo. Så det er nu, de begynder at raffle, hvis det er. Okay. Fuck. Der er selvfølgelig også kom 6, der ser med lige nu. Grunden det er sent på natten, jo. Så må jeg da sige, dem der har rafflet, det må jo være... Ved dem, der er her. Alle 6, der så. Er her i hvert fald. Lad os bare få trukket den vinder der. Hey, der kom en mere. Fint. Vi trækker, gør vi. Du kan ikke stave eller sådan. Goddammit. Det er mig, der ikke kan stave. Ja, præcis. Nice one. Oh, ha. Ha. Jolly vandt, ikke? Jolly vandt, ikke? Nej. Jo. Oh, fuck. Jeg har ikke vundet en eneste af dem på din. Hallo. Jeg er rigged. Det er sådan, Flop. Det bliver. Flop i din heldige med, altså. Så tak for den her omgang stream. Det har da været meget hyggeligt.
Du skal lige kigge på streamen, når det er. Altså, du skal lige høre efter, at du når at sige farvel. Fordi hvis du bare stopper den, så stopper den det folk også. Jeg har styr på det her. Det her på landet, det ikke? Nej, jeg har styr på det her. Put it got this. Så, I må hygge jer. Farvel. Yes, farvel.